faktisk. Så blev det forår, nu skal bedstefar ud og køre med trailer. Vi har været ved at tømme i drivhuset. Nu skal jeg lige have den der på, og så sidder den jo fast her på bilen. Og så har han faktisk tænkt sig, at han skal bakke ud her. Ja, det må vi jo se, om han kan finde ud af. Det er lidt svindende. Ja, der kom han lige gående, og nu griner han. Nu må jeg se, det er fordi, at vi har været i gang hernede i drivhuset. Ja, hold op. Se, nu tror jeg, at han går ind og henter en bilnøgle. Så kan jeg lige vise dig. Så er der jo klar til, at når du så kommer til sommer, så er der gurker og tomater og ting inde i drivhuset, man kan spise. Håber jeg. Nå, nu må vi se, om han bedste for han snart kommer ud af døren igen. Det gør han nok lige om lidt. Se, der er også blomster i haven. Og det er lidt solskin i dag. Så hvor bliver han af? Bedste far, kom nu. Kan du se, han er inde i rummet? Nu kommer han nok ud af døren lige om lidt. Han er ved at tage sko på. Nu skal han også ordne den af. Jeg har tænkt med. Så kommer han ud af døren. Det blæser så lidt af den her bund. Hvad skal han nu ind efter? Det kan være, at han har kæftet forbi noget med at blive med at skrumme. Nu kommer han ud. Og nu lukker han der. Så kan det godt være, det er fordi han er klar til at køre nu. Sættes fast den der, sådan, så det ikke flyver væk, når han kører. Jeg lige sætte den ned under der. Så får vi den gamle parasol ud. Den er gået helt i stykker. Så, nu er der næsten lukket. Kan du se det? Ja, jeg lige kan hjælpe ham lidt. Skal du se, så bakker han ud. Så skal jeg lige have vendt mig rundt, fordi nu starter bilen. Nu starter den. Så